Jeg står her på slagteriet, hvor vi den her weekend har afholdt den allerførste UMTO Camp. På UMTO Campen der mødtes vi over 50 unge mennesker, der alle sammen brændte for at lave et eller andet inden for kultur. Vi lavede workshops, hvor man kunne blive bedre til at VJ og til at DJ, til at lege med lyd, til at lege med lys, til at videoproducere og til at bygge store konstruktioner, som vi skal have med til Spot Festival. Denne weekend har budt på nye bekendtskaber. Folk har lært nye sider af sig selv og fundet ud af, at de måske faktisk godt kan bidrage til det her kæmpe store projekt, vi har sat i verden. Jeg har været på lysworkshoppen, fordi jeg godt vil lære noget nyt i forhold til at programmere lys, og jeg har mest lavet teaterlys, så det var fedt at lave koncert og lære nogle nye ting. Det har været sygt cool. Også derudover har vi jo leget med mixer og equalizers og kompressorer og alt sådan noget nørdet noget. Som man ikke nødvendigvis får brug for som stagehand, men ja, som er en sjov ting at tage med. Som er sjov at lege med, ja. Og det er også nok også det, jeg har lært mest af, jeg har haft det sjoveste med, det er at sidde og lege med en mixer og prøve ting og høre, hvad fungerer og hvad fungerer ikke. Også ligesom kunne tage det videre til Spot også. Så har vi lært at beatmatche, som er sådan en god måde at skifte sange på. Vi har bygget et setup, fordi vi skal spille på Spot, nogle af os. Og så tror jeg har lært, hvad der virkelig sådan er nogle lette virkemidler for at lave et godt sæt. Og sådan, at det ikke er så svært at få folk sådan mega hype på det, man laver, og at musikken faktisk gør det meste for en, hvis bare man har lidt rytmesans eller lidt selvtillid i de tryk, man laver. Men jeg tror også lige, da vi fik dem mørklagt nede i Subhuset første gang, og jeg kunne se, okay, det er det her, vi arbejder mod med VJ, eller sådan, da vi først fik projiceret op igennem stoffer og tyld, og så var helt magisk og 3D-agtigt ud. Bare se Matthæus, der var sådan, hey, hvis der er et eller andet fedt moshpit, så stikker bare lige mobilen frem. Dybt fedt at se, hvordan han arbejder. Altså sådan. Det var altså også virkelig nice første gang, at det gik op for en, sådan, hvad alle andre har lavet. Eller da vi kom nedenunder, og så havde VJ bare sat stof op. Eller sådan. Folk er bare mega seje. Men vi har jo lært en masse nye mennesker og nye ansigter og navne og sådan noget. Og de kommer helt klart til at give fremover. Så kan man lidt lettere arbejde sammen og gøre ting med hinanden. Altså, jeg har været ret spændt på det. Jeg ikke rigtig kender nogen, men det har været sygt hyggeligt. Og jeg har følt mig meget velkommen og ikke følt mig fremmed. Så sådan, det har været over al forventning og bare sygt cool, faktisk. Der skal lyde et kæmpe tak til Tuberfondet, Region Midt og Kultursamarbejdet for at have gjort det muligt. Til slagteriet og Subhuset for at have lagt nogle fantastiske rammer til. Og så vil de gerne takke mentorerne, der har afholdt workshops, og alle de unge miljøer, der har sendt repræsentanter afsted. Det har været fantastisk at se en masse nye venskaber opstå, og der skal se folk arbejde sammen på andre måder, prøve kræfter med ting, de aldrig har lavet før, holde en stor fest. Jeg tror, at man til UMTO Expert 2024 kan forvente en kæmpe fest og god stemning i Rådhuset i Aarhus. Ja, jeg tror, det bliver det fedeste event i år måske. Der er mange mennesker, der arbejder fuld kraft på det. Det bliver så fedt. Alle har bare puttet deres fucking sjæl ind i det. Det bliver en kæmpe fest. En gigafest. En gigafest.